Den filmer nu. Spænding på dem. Go. Okay. Vi er ignition. Go. Yes. Den kommer fint an. Jeg prøver til at blive større til. 18 ampere. 10. 15 ampere. Yeah. Det gør. Yes, sir. Og bakke. We are driving, motherfucker. Jeg vil nok bare begynde at bakke nu. Det er kun mig, der synes, den larmer mig. Vi kan altså lige gå et tømt i gang. Hvis det her kommer, der er nok rigtig godt tømt. Test 3. Driving electric tractor. Sweet man. Yeah,